siger de også, Nadjevsko film og Quadrata. Jeg håber, det kan lide film. Det var en skam, David ikke kunne komme, fordi han er så glad for at være i Danmark. Han boede her i et år, tror jeg, og blev forelsket og alt muligt. Inden han blev filminstruktør. Han var 20 år gammel og sådan. Så han er glad for at være i København. Men desværre var der hockeykamp mellem Toronto Maple Leafs og Montreal Canadiens. Så altid været selv på fjernsyn i gang. Ja, som han sagde, det bliver en mindre klogere introduction af mig. For eksempel kan I se, at jeg prøver lige en gardiner. Når vi taler om disse farver, så må jeg sige tak til damelandsholdet. De spiller godt mod Brasilien. Det har ikke noget med filmen at gøre, men man skal sige tak. Ja, jeg håber, I kan lide filmen. Jeg er rigtig stolt af den. Det er vi alle sammen, som var med. Jeg synes, den er ret speciel, og det synes vi også i Toronto Film Festival, hvor det blev kåret publikums favorite movie. Så jeg mener den. God fornøjelse. Ja, tak. Du kommer hjem med mig. Ja, god fornøjelse.